Her vil jeg fortælle om betjeningen af en saunaovn. Der er 2 knapper. Den ene er en tænd- og sluk-knap, som er en timerfunktion, og den anden knap er en termostatknap. Den her knap er en tænd- og sluk-knap. Samtidig har den en timerfunktion. Når man drejer den hen på eksempelvis 2, så er den første talskala fra 1 til 4. Det er en tændfunktion, og nu er den tændt i 2 timer. Drejer man forbi 4-tallet og kommer over på den nye talskala, der går fra 1 til 8. Hvis den står på 8, så vil det tage 8 timer, inden ovnen den begynder at varme. Så hvis det er fordi, man bare vil bruge ovnen her og nu, så skal man holde sig inden for den lille talskala fra 1 til 4. Og bagefter så kan man stille sin ønsketemperatur på termostatknappen. Termostaten den går op til maks 80 grader. Så sætter man lige underkanten på 70. Og omkring en halv til en hel time, så vil rummet være den ønskede temperatur. Når man ikke benytter saunaen mere, så slukker vi den på 0. I de fleste tilfælde sidder betjeningspanelet inden under fronten på saunaovnen. Men det er normalvis den samme skala, der er der på.